Og vi har en del, vi kan tilbyde flygtningefamilierne. Det er jo frivillige, der stort set kører alt det her med tilbud til flygtninge. Jeg sidder kun som tovholder og trækker i nogle snore en gang imellem. Og frivilliggruppen her under Dansk Flygtningehjælp, de arrangerer noget af det sjove, som vi kan tilbyde vores flygtninge- og indvandrerfamilier. Vi har rigtig meget samarbejde med integrationen i Vejen Kommune. Så det vi tilbyder her, det er blandt andet lektiehjælp, når de kommer fra sprogcentret og skal have hjælp til deres lektier, hjælp til at snakke sproget, hjælp til at skrive nogle sætninger, hjælp til at danne ord og hjælp til at integrere sig i samfundet i det hele taget. Altså der er mange kulturforskelle, som er store spørgsmålstegn for de fleste flygtninge. Og der er så en lille gruppe af frivillige, der kommer og hjælper med det. Nu har vi snart fastelavn, og der tilbyder vi også, at man kan komme ned fastelavn søndag, og så leger vi fastelavn hele søndag, som vi gør i Danmark. Og det gør vi så med de der de der flygtninge, indvandrerfamilier med deres børn. Vi arrangerer også nogle udflugter en gang imellem for hele familier og fælles spisedage, hvor det er flygtninge- og indvandrerfamilier, der laver mad. Så vi får sådan en flerkulturel buffet. Det er super lækkert. Vi kan også tilbyde venskabsfamilier, og det er nogle gange lidt svært at finde nogle familier, fordi det skulle helst være sådan nogle rimelig velfungerende danske familier, som har tid. Og det er ikke fordi, der ikke er mange venskabsfamilier, der gerne vil, men det er sådan tiden, der kniber. Men en venskabsfamilie, det kan alle blive. Man kan også blive det, selvom man måske ikke lige er mand og kone, men hvis man har tid i overskud og tid til at tage en ny familie ind i sin egen familie og lære dem om, hvordan det er at blive dansker. Altså, det er egentlig ikke så svært. Det er mere med tiden. Jeg tror, at de fleste flygtninge synes, at det er nemmere at integrere sig i vores samfund, når de kender nogle danskere. Og det er det, vi gør meget ud af her. At vi kan samle dem i vores hus, i vores fælles café nedenunder. Og vi kan snakke med dem, og vi kan sige sådan, at man er dansker. Altså det er jo egentlig ikke så svært. Og især når vi arbejder sammen med integrationen, fordi at, de hjælper os jo egentlig med at komme i kontakt med de flygtninge- og indvandrerfamilier. Det er nemlig lidt svært en gang imellem. Det er rigtig svært at få dem hjemmefra, og det kan man jo godt forstå. Et fremmed land, fremmede mennesker, fremmed sprog, vi forstår ingenting. Så vi er glade for den samarbejde, vi har. En anden ting, vi også laver med vores flygtninge- og indvandrerfamilie, det er en mødergruppe. Og det er så forældre, der har helt små børn, og det er især mødrene selvfølgelig, der kommer med deres små børn, og så kommer de jo fra mange forskellige lande, og også danske mødre, så vi får dem integreret helt fra baby næsten. Og det er jo også en god ting at kan finde ud af at gøre det sammen. Så vil jeg bare sige, at de er mennesker ligesom vi er. De ser måske ikke sådan lige helt ud, som vi er, men indeni, der er de, som vi er. Og det er nogle søde og rare mennesker, og de vil rigtig gerne lære dansk, og de vil rigtig gerne have arbejde, og de vil rigtig gerne bare have venner med danske venner.